Det er et godt spørgsmål. Jeg går næsten ud fra, at du ikke har så meget forstand på, man kan sige, el til en bil eller til en van. Men skide godt spørgsmål. Jeg har stikkontakter her, og der kan jeg tage, når jeg tænder for den her, så har jeg en inverter, der tænder. Så har jeg 220 volt i den her. Herover har jeg også 220 volt, når jeg sætter landestrøm på. Men det er noget helt andet. Prøv at komme med. Men en inverter, det er noget, der laver... Jeg ved faktisk heller ikke så meget om det selv, men jeg ved lidt om det. Det laver batteriet om, altså 12 volt om, eller 24, eller hvad fanden har det om til 220 volt. Og inverteren, det er den, der sidder derinde. Og der kan man både få en 1000 inverter, 2000 og 3000 og 10.000, tror jeg. Jeg ved ikke op. Jeg har i hvert fald hørt nogen, der havde 6000 inverter. Og det har de. Og det du skal gå efter, for eksempel min airfryer, den bruger 900 watt. Så skal jeg i hvert fald have over 900 watt inverter. Og jeg har en 1000 watt. Det er derfor, jeg netop har fundet en airfryer på 900, fordi ellers så kan jeg sgu ikke trække den. Men altså, det gør jo så, at jeg både kan jeg kan bruge airfryer, jeg kan lade min laptop op, jeg kan bruge alt det der strøm. Og det kan jeg jo så ved, fordi jeg har solceller på taget. Og min bil lader, når den kører med 50 ampere. Det er faktisk okay. Jeg ville godt have haft, det var 70 ampere, men det kunne min generator ikke trække. Men tak for spørgsmålet.